På Portrup Aalborg tænker vi bæredygtighed ind som en vigtig del af vores forretning. Dels er det en del af vores samfundsansvar. Det er en konkurrencemæssig fordel overfor vores kunder, og så er det bare en god forretning. Den her sten, vi har valgt her, er faktisk noget af det mest bæredygtige alternativ, vi har på markedet. For det her projekt er der tale om et partneringssamarbejde, hvor vi har ønsket at opnå størst mulig CO2-reduktion inden for budgetrammen. Samtidig har vi ønsket at bakke op om de leverandører, som arbejder seriøst med bæredygtighed. Vi har anvendt en Geoprime-løsning fra det finske firma Betolar, som har undladt cement i underdelen af stenen. Der er cement i det øverste toplag på ca. 6 mm, som sikrer holdbarhed og bestandighed for frost og tø. Portrup Aalborg er de første til at få leveret vores nye IBF Eco 2 belægningssten. Stenene har en besparelse på minimum 50% CO2 i forhold til en normal sten.